for teenage crime. Hvad så alle sammen? Dobbelt her, velkommen til endnu en video på min kanal. Julen den er lige kommet, og der er mange der synes at julen er en udfordring. Så i den her video, der skal vi snakke om hvordan man kommer igennem julen så nemt som overhovedet muligt. Lige inden vi går i gang, skal jeg lige huske at sige, at den her video er mest til autister. Så hvis du tænker, hvad finder snakker han om, så er det bare derfor. Du er i vejen, Bertram. Tak. Så ja, lad os bare komme i gang. Det kan være, at det er lige til forældrene, hvis de har nogle børn, som har lidt svært ved julen. Det kan godt være, at de stiller 15 milliarder spørgsmål. Det kan blandt andet være, hvad sker der i løbet af dagen? Hvornår danser vi rundt om juletræet? Hvornår åbner vi julegaver? Så en god idé, noget vi gør herhjemme i hvert fald, det er, at vi skriver en plan ned, og hvornår vi skal gøre det. Sådan, det kan være, hvornår kommer der gæster, hvornår alt det der. Den anden ting man kan gøre, det er at man trækker sig lidt, man tror man skal, og det er faktisk noget jeg har svært ved at gøre, og trække mig lidt. Grunden til at man skal trække sig, det er at man kan bare brække sammen, når man laver for meget, og man ikke holder nogen pauser. Den tredje ting man kan gøre, tror jeg nok, den tredje ting man kan gøre, det er at man kan gå en familietur. Og jeg har sagt det så mange gange, men jeg kan sige det igen, for 20. gang. Naturen er sindssygt god for ens tanker. Naturen gør blandt andet, at man slipper stress, og man bliver afslappet. Det her det er en besked til børnene, men forældrene kan selvfølgelig også bruge den. Jeg har været igennem angst hele mit liv. Lige siden jeg var 4 år har jeg haft angst, og i 2020 der fik jeg depression. Men jeg går for at have depression til at være en dreng på 13 år, som der lige har været i Grækenland, eller det var jeg i sommerferien. Så jeg ved godt, hvordan det er at have det svært, fordi jeg har haft det svært rigtig mange gange, og du er ikke den eneste, der har det svært med julen, fordi det har rigtig mange børn, og ja, voksne, men rigtig mange børn har det i hvert fald. Du skal nok komme igennem det, du kan ikke flygte fra det, fordi det kommer snart. Jeg kan godt huske for sidste år i julen, da det var jul, at jeg blev så sindssygt sur over, at jeg ikke kunne være med til det hele, fordi jeg var sammen sidst. Men der lærte jeg noget. Jeg lærte, at jo hurtigere du accepterer, at det er sådan, jo hurtigere bliver du glad igen. Men ja, det var også alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne lide den, så giv et like. Og hvis I ikke vil glemme en video, så ved I, hvad jeg skal gøre. Subscribe og tryk på klokken. Du må have det som et show, nemlig fantastisk. Hej hej.